fylde vejen om lidt, så der. Nope. That's good as mine. Nope. Nope. Hey, come on, lige bag os, lige bag os, kom. Ja, ja, ja. Jeg skal bare lige med op. Au. I will bag for os. Au, ah, de flankerede mig fuldstændig hop. Fuldstændig. Jeg har dræbt alle fire. Jeg kan ikke se ham. Om du rusher mig nu. Der er en hen ved kassen. Nej, jeg mistede. Hallo? Han er ude bag graden lige nu. Surprise, motherfucker! Hvorfor skyder han mig? Hvor vil jeg se, jo. Jeg er rimelig åben her. Kom, de her, de er lige foran mig. Knock main. Nice. Jeg kan ikke se dem. Nice. Kan vi nå at loot deres match? Nej, det tror jeg ikke, vi kan. Det er den nemmeste måde at køre en rutsik på, det er sådan der. Hvor det vildt, det er. Oi! 10 point, 10 point, man! Pick me up! For helvede, kør! Skal jeg to biler? Vi skal ikke have noget mulighed for at køre væk. Jeg kommer at køre. Så skal jo ikke det også noget til det. Nej. Må du huske. Vi er jo sikre. Bitch, please. It was at this moment that he knew he fucked up.